Forestil dig, du træner med kunstudstilling. Hvad ser du? Du ser hvide vægge i lange rækker, kunstig lys, trægulv, der knirker, så det giver en rungende klang. Du kigger rundt, og alt du ser, det er ligegyldige malerier af landskaber. Du ser portrætter, der ikke rager dig. Og alt du tænker, det er, hvad er meningen? Men hvorfor er det, at folk de ikke vil købe det her? Folk de siger, de vil have modig kunst. Men sandheden er, at folk de vil ikke have noget barskt til at hænge i deres eget hjem. Folk de vil ikke have malerier til at hænge rundt omkring, som får dem til at tænke over noget, de helst vil undgå. Så er det meget nemmere bare at have helt neutrale og lette malerier hængende i deres fine, minimalistiske lejligheder. Men jeg bliver ved med at male det der. Også selvom det betyder, at jeg skal prædike for skyggerne. Kommer du nogensinde videre? Er du nu sikker på, at det er klogt at drikke? Du kan godt stoppe med det der. Jeg har lige brug for at få tankerne væk. Jeg har slet ikke brug for at høre på dig lige nu. Men hvad er det, du laver? Du havde så meget potentiale. Nu sidder du bare der og spilder det hele. Stop det. Stop det. Jeg gider ikke høre på det længere. Kan du slippe? Stop.